kemifri makrel. Hvad kan du bruge der? Der anbefaler den her makrelfilet i tomat fra Sæby. Den reneste. Og der er kun makrelfilet i, vand og tomat, koncentrat og salt. Det er det. Det er fast vare i de fleste supermarkeder. Du kan købe den i Netto, Føtex. Ja, kig der rundt omkring. Makrel er også godt for at få D-vitamin. Gode omega-3 fedtsyre, altså gode fedtsyre og sunde fedtsyre. Så det kan jeg anbefale at prøve den her. Og hvis du gerne vil finde min kemifri produktliste, så kan du finde den nedenfor i fastgjort kommentar. Så kan du se listen over, hvad der ellers er af kemifri produkter, du kan indtage. Jeg anbefaler altid, at du lever kemifrit. Så har du prøvet den her? Fortæl mig gerne nede i kommentarfeltet, hvad du selv spiser af fisk. Abonner gerne på kanalen for at se mine daglige videoer. Vi ses i næste video.